I dag har vi så tidsmelding med Josefine optagelse 1. Hej. Hej Josefine. Hej. Nå, er det så rigtigt, at de kan smage, hvem der har lavet tisen, og hvornår det er lavet? Ja, det kan jeg. Så prøv du lige at finde ud af, hvad det er. Hvad er det fra? Det er fra morgenmad. Ja, den kan man ikke morgen og tidspunkt. En klokken 8. Ja, tæt på. Ja, 15 minutter efter. Og hvad er det en handsken eller en hudpind? Det er det. Ja, okay. Hvor gammel er du? Det er en anden hus. Så ja. Okay, den er så lige stået op her. Det kan jeg godt smage. Nå, men hvordan smager urinen så? Er det urin? Ja, det er altså helt fint sagt. Har jeg drukket urin? Ja, og urin er det Jamen, samme. jeg troede det var... Ja, det er det jo også. Det er jo Jamen, det er jo også urin. Nå, men fortsættelsen, den følger sig senere, så ja. Jeg smutter nu. Ja, farvel. Farvel, Josefine Bacon.